jeg på vej til TikTok-dans sammen med min veninde Felicia. Hej, jeg hedder Maja. Jeg er 11 år gammel, og jeg er helt besat af TikTok. I dag skal jeg til TikTok-dans med min bedste veninde Felicia. Er du også helt vild med TikTok, så skriv ned i kommentaren. Jeg bruger rigtig meget tid på TikTok. Nogle gange bruger jeg en time, nogle gange bruger jeg en halv time, tre timer. Nogle gange, når mig og Felicia vi er sammen efter skole, så laver vi tit TikTok-videoer. Og vi har kendt hinanden lige siden vi startede i 0. klasse, og vi har været bedste venner lige siden. Jeg tror, de gør det rigtigt. Det er sjovt at gøre det sammen, fordi ja, for det første, fordi vi griner rigtig meget, og nogle gange så fejler vi, så laver vi den bare om igen. Okay. Det værste, der kan ske, det er, hvis jeg gør et eller andet forkert. Det bedste, der kan ske i dag, det er nok, at det går godt, at jeg har det sjovt. Hej, nu er jeg på vej til TikTok-dans sammen med min veninde Felicia. Glæder du dig? Ja, gør du? Ja, mega meget. Jeg glæder mig meget til i dag, fordi at det er min første gang, og jeg elsker TikTok, og jeg elsker at danse. Hvad er du mest spændt på? Det var jeg faktisk ikke. Jo, at se, hvor mange, eller se hvem der går til det, og hvor mange, ja. Og hvad de hedder. Sådan. Og man får nogle nye venner. Vi må godt komme ind. Jamen, vi skal jo danse noget TikTok og også lidt MVP-dans, og så skal vi bare have det rigtig sjovt og lære hinanden at kende og blive gode venner alle sammen. Det, det starter med, det er, at vi træder rundt. Ja. Når jeg ser trænerne danse, så tænker jeg, at de ser rigtig gode ud, og så prøver jeg at gøre det præcis samme, som de gør. Okay. Så stop det. Wow. Wow. Lige præcis. Hvor mange kan I kende TikTok-dansen i forvejen? Når de viser, hvilken dans jeg skal danse, tænker jeg, den kan jeg godt finde ud af, og det er meget fedt. Det er dejligt at gå til TikTok-dans med Felicia, fordi at vi får det sjove ud af det, og vi griner, og vi har det sjovt. Hvis vi glemmer, hvad vi skal lave, så går vi da bare forfra og griner lidt af hinanden. Det går meget godt med at danse dansen, og jeg får sådan lavet de rigtige moves og sådan noget. Jeg er ikke tørstig. Det er heller ikke. Vi skal have drikke ordentligt alligevel. Det allerfedeste i dag, det har nok været at danse og være sammen med Felicia. Jeg synes ikke sådan, I sveder hele tiden. Nej, det var ikke lige så hårdt. Det var ikke så hårdt, som jeg sveder, var. Jeg er helt vildt glad lige nu, fordi jeg synes, det var mega sjovt, og jeg glæder mig virkelig meget til på næste tirsdag. Hvis du kunne tænke dig at se mere ultrægte, så klik et sted herovre.